På Nordjyllands dyreinternat hjælper de kæledyr, mens de venter på et nyt hjem. I nogle bøller. I serien her møder du mennesker og dyr på stedet. Han har også helt lukket øjne. I det her afsnit møder vi en masse krybdyr. Jeg lige kilde dem lidt. Jeg får nogle frikvarterer, når jeg går hernede sammen med dem. Baloo! Kom! Og så skal Baloo her ud og gå tur med den frivillige Hasse. Det er fordi, jeg elsker hunde. Ja, det kan man i hvert fald godt give dem. Ja. Og så det er fodringstid. Tænker jeg bare det. Og så der er vitaminpulver. Det får de. Det lyder godt. Og det er nogle temmelig ualmindelige gæster, der skal have mad. Og du kan også altid hapse nogle gulerødder eller sådan noget over ved kaninerne, hvis det er. Vi har en gul tego herinde. Han gemmer sig nok ind i hulen. Jeg skal lige have noget rent. Og et bad skal de også have. Det skriver jeg lige på den her. Yes. I dyreinternatet har de fået indleveret en masse krybdyr. Jeg har ikke helt tal på, hvor mange vi har fået. Jeg har bare haft travlt med at skulle dække op af forskellige terrarier og bundmateriale og planter. Ja, det kunne faktisk godt tage handen med, hvis du vil. Det er Louise, der er dyrepasser, der har ansvaret for dem. Så kan vi bare putte skæggegamerne ned i vandet, af at de ellers er dyr, som har tør hud, så har de lidt for tør hud. Så de har rigtig godt af sådan et bad her, hvor de får sumpet huden lidt igennem, og skæggegamerne, de nyder faktisk også rigtig meget at være nede i vandet, og de synes, det er rigtig afslappende, når det har sådan en god varm temperatur. Vil du ned til hende? Og der er altid plads til en mere. De elsker det virkelig. Det var dejligt varmt, det her vand. Ja. Det er sådan en rigtig spag oplevelse. altså, de må gerne ligge der sådan en halv time ad gangen. Nu skifter han også farve, hva'? Ja. Bliver han bare godt lækker. Han skifter lidt farve, fordi han synes, det er spændende at være nede i vandet, og det kan godt være, at det sætter sådan lidt gang i hans system, og det kan også godt være, at han kan lugte hunden og synes, at det er lidt lækkert. Så han puster sig sådan lidt op for at gøre sig lækker. Det er meget sjældent, at der kommer så mange krybdyr. Vi har plejer ikke at få så mange krybdyr ind ad gangen, så det har været sådan lidt en udfordring at skulle ud og finde en masse nyt til dem, og plads til dem alle sammen, og være sikker på, at de har, hvad de skal bruge i de forskellige bure. Så kan vi prøve at give ham lidt kakelakker, hvis det er. Han er også en rigtig god jæger, så han elsker simpelthen at løbe efter de her kakelakker og bruge tid på at finde dem. Imens nyder her at få skæg deres spæophold. Men ja, det er ligesom for at få gang i deres systemer. Det var sådan en trick, dyrlægen sagde til mig. At man kunne putte dem i vand, det var bare noget, de virkelig godt kunne lide, og noget, som sådan, ja, fik deres hud op at køre igen og fik gang i systemerne. Men det er også et spøjs lille sådan knæk på hælen, han har dernede. Det er meget tyk. Men det er heldigvis ikke noget, som sådan åbenbart ikke gør, at han ikke skulle kunne fungere normalt. Og så har vi også en kameleon herovre i hjørnet. Han er også fra samme sag som alle de andre krybdyr, eller de fleste af de andre krybdyr. Og han er sådan meget underernæret, så ham har vi virkelig prøvet at nøse alt det, vi kunne. Så den drikker faktisk af bladene, så det er vigtigt at holde bladene våde hele tiden. Dyrene er blevet indleveret af en, der ikke magtede at tage sig af dem. Han har også helt lukket øjne. Nyder det virkelig. Der man kan også se, at ribbenen er sådan stik ud der siden. Ja. Mange af dem er blevet for tynde. Jamen. Man kan også se på ham sådan nede ved hans ben og hale her, at han er rimelig underernæret i forhold til de to basser, vi har liggende hernede. Og ja, han har også lidt en anden farve, som man ligesom har kan se på ham, og det er også fordi, han måske kommer fra et andet område end de andre to, så han har haft mere brug for at kunne kamuflere sig i de her detaljer, end de andre har, som er lidt mere sand område måske. Vi har fået nogle leopardgekkoer også ind fra samme sag af. En hund og en han. Ups. Nu kommer jeg lige til at ødelægge deres lille skjul her. De har meget delikate små fødder, så de går på køkkenrulle.
Og det sjove med dem, det er sådan, at de oplærer faktisk deres fedt i deres hale. Så det er derfor, at deres hale den godt kan være lidt stor og tyk. Altså, de ser fine nok ud, men de er ikke sådan mega alt for tykke. Eller, de er fine nok, så de kan man se på halen. Pludselig begynder han ske at røre på sig. Ja, det tror jeg. Han viser lige, at han er stor og farlig, og at han ikke skal komme herover og tage hans kone. Det er noget anderledes med krybdyr på internatet. Nu er vi jo mest vant til sådan at arbejde med hunde og katte og sådan, så det, vi skal lige lære det, så det er i hvert fald godt, at vi har Louise lige til at lære os lidt op, synes jeg. Det var lidt overvældende i hvert fald lige til at starte med. Man vidste ikke lige sådan, hvordan man skulle forholde sig eller hvad man må gøre, men vi lærte det stille og roligt. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt. Det er fedt at prøve at se lidt andet end katte og hunde. Også fordi, at jeg er uddannet dyrepasser, måske vi er vant til de her dyr. Og så synes jeg også, det er rigtig sjovt sådan at oplære veterinærsygeplejerskerne lidt i at håndtere dem. Og se glæden i deres øjne, når de finder ud af, at det er nogle seje dyr. Så jeg synes, det er rigtig fedt. Nej, hvad har du nu lavet? Hvad? Hvad har du nu lavet? Altså, Tønning. Ja, nu skal du med ud. En frivillig på dyreinternatet. Kan du sætte pænt? Ikke også? Sæt pænt. Ja, det er godt. God hund. Hvad? Ja. Du ved godt, vi har noget i lommen, ikke også? Sæt pænt, ikke også? Sådan. Ja, kom nu. Kom så. Ja. Ja, kom med så. Sådan. Tag lige dem her med. Han holder meget af at lufte hundene. Ja, kom så. Ja, bare skæld ham ud. Kom. I dag skal han lufte Baloo. Kom så. Baloo er en ung australsk kattedog eller kohund. En af verdens klogeste hunderacer, der har behov for træning og motion. Ja, kom. Kom her. Noget de tidligere ejer. Ja, ja, kom. Ikke gav den. Det er godt. Ja, dem. Ja, det er godt. Kom så. Kom så. Kom så. Ja, det er godt. Kom så. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, kom. Kom her. Ja. Baloo. Kom. Ja, kom så med ind. Ja, det er godt. Kom så. Ja. Kan sit? Sit. Det, det drejer sig om, det er jo at få dem aktiveret, fordi de bliver stresset af at gå ind i de der bokse. Ja, kom så ind. Kom. Internatet er afhængig af, at der er frivillige, der hjælper til. Ja. Jamen, jeg kommer som regel, hvis jeg kan. 2 gange om ugen. Kom så ind. Og sit. Hasse sit. Er afhængig af at røre sig og være sammen med hunde. Det er fordi, jeg elsker hunde. Og især de her internathunde, så kan jeg gøre lidt godt for dem. Og de gør så også noget godt for mig. Fordi jeg får nogle frikvarterer, når jeg går hernede sammen med dem. Så det er jo godt, både for hunden og både for mig. Ja. Ja. Ah, det er godt. Så får jeg også en god gang motion samtidig med. Det er jo vigtigt. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja. Kom ind. Kan du sætte? Jeg har jo i tidens morgen haft 2 schæferhunde og går til træning med og sådan noget, så... Jeg har jo en del erfaring med hunden. Det er mig, de kalder på, hvis der er nogen, der er lidt mere besværlige end andre. Så, og lidt svære at håndtere. Ah? Ja. Kan du sige det? Sådan. Værsgo. Det var godt. Ja, kom, så går vi. Ej, lad være med det. Ja, kom. Det der med at gå pænt lige, ja. Er noget, Baloo mangler så. At lære. Nej. Manse. Det er tirsdag. Hej, Manse. Dyrlæge Lottes faste dag. Ja. På internatet. Åh, oh, ja, du ser da lidt bange ud. Hvad?
at her tager låget af, i stedet for at den ikke skal trækkes ud af den her kasse. Så. Og der sidder jeg lavet en skovflåt her. Kattene bliver tjekket, kastreret eller steriliseret og mærket, hvis de mangler. Han er ikke så gammel, ham her. Han vejer 4,9. Så putter vi det over i kassen igen. Der er to. Er der to måser? Ja, de er jo så lidt større på sådan en voksen handkat her. Der er lidt mere at komme efter. En stor, flot kat. Og det ordner dem, så de ikke laver flere hjemløse katte ude i verden. Så kommer han ind og ligger, så er han klar til at vågne op. Åh, mense, du er her. Så. I den store krybdyrsag er der også kommet nogle lidt vildere dyr. Og hernede har vi så ikke frikaniner, men vi har frislanger. Så er det lige med at finde, hvor de ligger. Og de ligger faktisk og hygger sig her ovenpå vores hundeboks. Og vi har valgt at få temperaturen lidt op herinde, for at det er lidt bedre for slangerne at være her. Så der er lidt varmt hernede også, fordi de er vant til at have noget højere temperaturer. Og det er to kongeboer, som vi har fået ind også fra samme sag igen. En hund og en han. Og ja, de har været vant til at gå sammen, så de kan godt være, at hunden måske er drægtig. Kongeboerne, de føder faktisk levende unger, så ja, hvis man nu vælger at adoptere slangerne, så skal man så være forberedt på, at der godt kan komme 12 babyer ud, eller noget deromkring. Kan man lige kilde dem lidt? De kom i et noget mindre bur, så vi valgte simpelthen at egentlig lave den her boks til deres nye slangebo, men hurtigt fandt de ud af, i og med at de er træklatre, at det var lidt sjovere at sådan hænge ud ovenpå og rundt omkring i trammerne. Dem kan man også sagtens håndtere. Jeg kan godt nok ikke selv bære den store dame der, fordi jeg tror, hun vejer 20 kilo fordelt ud på 2 meter, så det er... Det kan de her små arme ikke helt klare, men vi har været to om at løfte hende, så det her klarede vi fint. Så jeg lærte lige godt, at der ikke skete noget. Ja, og de ikke er farlige, og de har jo heller ikke lyst til at springe på en, for de kan jo sagtens godt dufte, at du ikke dufter som en kanin eller en rotte. Og de kan jo også godt se på størrelsen, at det ikke lige noget, de kan haps i en mundfuld. Ja, så man kan sagtens håndtere dem. Ja, så i samme sag med krybdyrene, så fik vi faktisk også to chihuahuaer ind. Hygger sig, vi har skilt dem med lige i øjeblikket, fordi det er en hund og en han. Normalvis, så vil de gå sammen, men det er fordi, at hun er simpelthen i løbetid, og vi ønsker ikke lige endnu et hvalpehold her. Hej, lille ven. Hej. Oha, er det lidt farligt, hva'? Det var faktisk... ja, fyren og hans søster, der selv ringede ind til 1812 og sagde, at de ikke kunne tage vare på dyrene mere. Jo, kom, Blue. Du er da dygtig. Ja, du er da dygtig. Ja, du er da så dygtig. Det er så damen. Eller pigen? Ja, ja, det er så. Ja, uha, hva, er det så fint? Hva, er det så fint? Ja, ja. Vi er ikke så vilde med det kolde vejr lige nu, så vi har givet dem nogle små svætre på, så de kan holde varmen lidt bedre. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Det er godt. Ja. Og de vil jo også rigtig gerne mennesker, så vi er ikke i tvivl om, at de kan sagtens blive nogle rigtig gode hunde, når de lige får tid og lov til at folde sig helt ud. Der er mange, der godt kan lide små hunde, så sådan en lille en her, det er helt sikkert et hit. Så det er dejligt. Det er dejligt, der er mange, der vil have jer. Ja, det er dejligt.
Det var godt. Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Fanny, hun er også en, der har væltet internettet lidt. Eller ventet og væltet vores telefoner. 8-årige Cavalier King Charles. Nej. Ja. Skiller hun ud derinde nu? Skiller hun ud? hun er kommet ind, fordi jeg skulle pleje hjem og simpelthen ikke kunne tage sig af hende længere. Tja, ja, så nu må vi finde en ny familie til dig. Men der har heldigvis også været masser at vælge imellem. Der er masser, der har været interesseret i hende, så det er dejligt. Yeah. Hun vil på opdagelse nu. Ja, det var godt. Det er mere spændende at spise. Ej, var det sådan en chikikage, du fik? Kan vi lige en Fanny? Lækkert. Er ret glad for mad. Hun undersøger lige, om der er flere snacks. Det er bare kattemad, Fanny. Der er ikke noget lækkert der. Kom så. Det var godt. Skal jeg have vand? Hun skal lige kigge i ørerne. Nu kan vi se, om vi kan få noget. Det er lige den har haft øremider. Men den er lige blevet behandlet i... lige da den kom hertil. Jeg ved ikke, hvornår den er kommet, men inden for de sidste par dage. Men Dorte skal vel også have en, eller Dora, så vil også have en blodprøve, så. Der bliver også taget blodprøver på alle katte. Der er i hvert fald ikke nogen myder i det mere. Okay, super. Så de voksne katte, dem tjekker vi også. Vi tager en blodprøve og tjekker for katte AIDS og katte leukemi, som er to sygdomme, som kattene de får for eksempel ved at slås med andre katte. Og så der tjekker vi lige, at vi ikke sælger en kat, der fejler et, der har en af de sygdomme. Den er noget tykkere, kan du nok se, end den var på, killingen. Og æggestokken er også aktiv. Ja. Så hun hende på hendes hjerne er hele livmoderen. Man kan se her, der er et meget større blodkar på den her også. Alle katte bliver også øremærket og chippet, før de kan få nye ejere. Ja. Baloo har aldrig lært at gå ordentligt. Så skal du snuse nu, ikke også? Ja, kom så går vi. Stop det der. Kom så. Nu går vi. Han tror det hele. Kom så. Er leg. Ja, så går vi. Han er legsyg. Nej. Stop det der. Hasse er for at være sammen med hundene. Sådan. For han og konen har valgt ikke at hund selv. Jamen på et tidspunkt der, så blev vi enige om, at når vi rejser, og lige stand vi er på campingture og sådan noget, så, eller har campingvogn, så synes vi ikke rigtigt, at vi ville være afhængig af det mere. Nu er der en hver en. Ja, kom så. Og ja, nu er vi lige ved at og sælge vores hus, og hvad hedder det, skal finde en ny lejlighed, så ved vi jo ikke, om vi må have husdyr og sådan noget. Så det er også dejligt. Og man kan gå herned og låne en hund, ikke også? Hey, søge. Kan sit. Så. Og søge. Søge. Ja, kom så. Kan søge. Søge. Ja. Søge. Og han bruger hunden kom her. Til at skubbe sin sygdom sit. I baggrunden. Sit. De giver mig fred og ro.
i hovedet. Kassit. Jeg kalder dem jo mine firebenede psykologer. Jeg har jo en to gange uhelbredelig kræft. Og det kan godt være hårdt psykisk med kontroller og alt det der indimellem. Men når jeg går hernede og går med hunden, så glemmer jeg alt det der. Så jeg vil næsten sige, at de gør det bedre end de to benede psykologer, de gør. Fordi også når vi er sammen derinde, vi får så meget kærlighed. Og ja, det kan man slet ikke beskrive. Jeg har prostatakræft. Og så har jeg en nettumor på tyndtarmen, der har spredt sig til leveren. Og jeg startede jo med allerede tilbage i 15 at have tyktarmskræft, som jeg blev opereret for. Og var igennem et halvt år med kemo, og så var jeg kræftfri i 3 år. Og så fik jeg så dobbeltdiagnosen der, så det er uhelbredeligt. Jeg får indsprøjtning i Frederikshavn hver halvår, og så tager jeg selv en indsprøjtning hver 28. dag. Og det er jo sådan set det, der holder mig i live, så lang tid det virker. Så man skal jo leve livet og være glad. Det er mit motto. Skal vi lige have gang i poser. Og det er sådan en morgen, og så sådan en varm hundelort. Den lugter ikke altid lige godt. Så. Det er jo fint. Det, der irriterer mig, det er jo, at folk kan godt være flink til at samle op i posen. Men når man så bagefter smider posen ind så er det bedre at lade det ligge, fordi så forgår det. Det gør plastik jo ikke. Jeg kan tage med. Hunde får ham ud. Det er jo godt, når man kommer ind, så de står og lover med halen og bare rå eller gør for, at man skal komme hen til det. Jeg siger også bare, hvis min kone, hun var lige så glad, når jeg kom hjem, ikke også? Så, og det klipper vi lige ud, det der, ikke også? Og se, vi har noget i lommen. Hasse holder meget af stedet. Jamen, det er jo et fantastisk sted. Og når man ser alle de frivillige og alle de ansatte, der går hernede og gør et rigtig godt stykke arbejde, det er jo fantastisk, ikke også? Og jeg vil holde på, at internatet kunne ikke køre, hvis ikke at de her er alle de fantastiske frivillige til at komme. Og det er jo dyreelskere alle sammen, ikke også? Så vi får jo også lidt tilbage af det, ikke også? Så jo, alle tider sted. Så hvis man har lidt penge i overskud, så donerer det endelig til dyrens beskyttelse. Altså hunden er jo dyrlægekontrolleret og alt muligt, og lige sådan kattene også og sådan noget. Så ja, så ned med dig. Så her, syg. Ja, syg. Ja, det er jo godt. Kom her. Syg. Nu bliver du virkelig ind. Ja, det er noget værd nu. Ja. Jamen, vi får da ikke ud her. Sådan. Så går det. Den er lige der. Kan jeg søge? Søge. Ah, det er jo godt. Han tager også nogle gange hundene med hjem. Ja, det er godt. Kom. Så henter dem gerne om formiddagen. Og så skal vi lige gå en ordentlig tur. Vi har mange gode stier deroppe omkring, hvor jeg bor. Og så, når vi kommer hjem, så skal jeg jo lige have lidt frokost. Og så skal vi ind og sove til middag. Og der får hunden, der har jeg så et tæppe med eller en bitte kurv, og så ligger de så inde ved siden af mig der. Og der er så samtidig nogen, de kan jo ikke lyse, så hopper de op. Og normalt, min hund måtte ikke komme i. Men så lader jeg ligesom, jeg sover, så opdager jeg det ikke. Så det er altså hyggeligt. Og så går vi igen, når vi så har sovet lidt, så går vi en tur igen. Og så kører jeg så ned med dem tilbage hertil. Så kommer de væk, og de ser noget nyt og prøver at få lugter noget nyt, fordi det bliver jo mange gange det samme, når de går hernede, ikke også? Ikke? Så. Ej, her var det jo godt. Og vi får frisk luft. Ja, kom. Kom til hende. Ja, det var godt. Kan du sit? Ja, kan du sit pænt? Skal vi have tøj af, ikke også? Ja, sådan. Ja, det var dejligt at komme ud, ikke også? Ja, var det godt? Ja, sådan. Kan du sit? Så skal vi lige tørre dig lidt. Ja, kom. Ja, kom så. Kom så her. Så skal vi lige tørre dig lidt. Du er blevet våd. Ja, du blev våd. Ja, det var godt. Sådan. Så skal vi blive ud. Så skal du blive ind, ikke også? Ja, det er fint. Ja, det er godt. Så. Åh, står du og tigger? Ja, står du og tigger? Ja, det gør du vist. Gør du vist. Ja. Værsgo. Værsgo. Ja. Du er så god, ikke også?
Det var det for den her gang. Næste gang i dyreinternatet. Baloo får besøg af nogen, der måske vil have ham. Er I klar til det? Altså, jeg er. Så er det en vis mand, der bestemmer mest, fordi jeg kunne tage alle hunde i hele verden. Og Lotte arbejder videre i klinikken. Han har en chip. Og så skal vi hjem til katten Pjuske, der er blevet skudt med et havlgevær. Det betyder så meget for mig. Det er virkelig, jeg har godt nok knyttet mig meget til ham.